Det her er Listen, Danmarks progressive podcast. Er I klar? Så starter jeg bare. Hvis man spørger mig i hvert fald, så blev der jo for et uger siden vedtaget en finanslov, hvor man bruger flere penge. For eksempel, det er jo lidt et vildt eksempel, at man bruger flere penge for at lave en ø for udviste flygtninge, end man gør for det grønne. Hvad siger de unge til det i studenterbevægelsen? Jamen, det kan simpelthen ikke være rigtigt, at man prioriterer på den måde. Altså, vi har meget få år til at løse den her problemstilling, og lige nu er der bare ikke nogen planer på tegnebrættet, som der står til at skulle med til at løse det. Altså, Danmark er jo et rigt samfund. Vi er ressourcestærke, vi er demokratisk stærke, vi har rigtig meget velfærd og teknologi, men det man bare skal huske på, det er, at Danmark kan spille en meget større rolle i det, fordi Danmark kan være et rigtigt foregangsland, der viser, hvordan man kan tænke velfærd og bæredygtighed sammen. Altså hvis man kunne møde op til COP-møderne og så sige, prøv her, vi har lagt planen for, hvordan man bliver et CO2-neutralt samfund, og så vise de her andre lande, og det er lige præcis sådan her, det kan gøres. Altså man vil stå så meget stærkere. Yo, the bomb.